Hej og god eftermiddag, så er vi klar til at gå i gang med dagens event, så jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde velkommen til den her præsentation af regnskabet for 3. kvartal 2022-23 fra Flügger Group. Mit navn det er Rasmus Kopper, og jeg har fornøjelsen at byde velkommen til CFO, det er Poul Erik Stockfleth, som vil tage os igennem sådan de vigtigste highlights her fra regnskabet, så velkommen til dig i første omgang, Poul Erik. Tak for det. Og inden jeg giver ordet helt videre til dig, så vil jeg selvfølgelig også byde velkommen til jer, der lytter og ser med. I er meget velkommen til at stille nogle spørgsmål i chatten, så skal vi tage dem undervejs eller til sidst. Men med det, så vil jeg egentlig overlade scenen til dig, Poul Erik. Værsgo. Tak. Til jer, der ikke har lyttet med før, vil jeg bare lige give et hurtigt overblik over Flügger-koncernen. Så vi er en virksomhed med 2,5 milliarder i omsætning. Godt 2300 medarbejdere, som er fordelt på 17 markeder, 12 fabrikker og har godt 358 butikker, inklusiv vores franchise-del. Flügger's forretningsmodel er lidt speciel, fordi er vi den eneste blandt vores peers, som har den fulde værdikæde. Så både udvikling og produktion og så vores egne salgskanaler, både i form af egne butikker og franchise-butikker, e-commerce og så salg til byggemarkeder og lignende. Vores slutkunder dækker både for professionelle og private brugere. Vi opdeler vores virksomhed i tre segmenter. Segment 1 dækker ca. 65%, som er det oprindelige Flügger brand hovedsageligt. Segment 2 er salg til byggemarkeder og dækker ca. 15%. Og så har vi segment 3, som er primært Escargot, der er over Østeuropa, som dækker ca. 20%. Når vi ser på resultaterne for vores tredje kvartal, så minder de meget om resultaterne for de første 9 måneder, så jeg har taget de første 9 måneder med her. Omsætningen den steg med 2%, men dækker over et fald i vores volumen på en skønnet ca. 6%. Og så har vi lidt hjælp fra valutaen, og så resten kommer fra prisstigninger, der er gennemført. Vores indtjening den har været hårdt ramt i perioden af stærkt stigende råvarepriser, energipriser og så omkostninger til transport. Og derfor er EBIT dykket fra 152 millioner ned til 49 millioner. Vi kan se, det er vores gross margin, som falder 3,9 procentpoint, at hovedproblemstillingen den ligger i råvarepriserne og gross margin, som dels er der råvareprisstigninger og så dels et kundemix, der har ændret sig lidt, fordi at private køber mindre, end de gjorde tidligere. Hvis vi ser på butikkerne, så har vi en tilbagegang på antallet af butikker, som vedrører franchisebutikker. Og her er der nogen, vi har sagt farvel til på grund af pension og lignende, og nogle enkelte, der har måttet lukke. Når vi ser på råvareudviklingen, så er det, der er den største driver for Flüggers indtjening i øjeblikket. Umiddelbart kan vi se, at råvarerne toppede for os i oktober-november måned, og ser man på indeksen, så er de toppet lidt tidligere. Der går lige et stykke tid, inden at vi mærker det i vores priser, da vi har indkøbsaftaler, der løber måske 1, 2, 3 måneder. Men det her det er kemiindekset, som vi følger, og det toppede altså der i efteråret for så at falde svagt. Over til højre, der har vi gaspriserne. De fleste ved nok også, at gaspriserne var ekstremt højt oppe, og er nu stærkt på vej nedad igen. Gaspriserne har en indirekte effekt på kemipriserne, da gas er en stor bestanddel i kemien, vi bruger, men også bliver også brugt til proces for at lave råvarerne. Så der er en tæt korrelation mellem gaspriserne og så kemiindekset. Der er også en lille illustration af, hvor meget titandioxid og hvor meget bindere vi har i vores gode malinger i forhold til vores mindre gode malinger. Så det er sådan, at de gode malinger, de indeholder meget titandioxid og meget binder, og det er det, der giver en god dækkeevne i malingen. Så vores topkvaliteter, de indeholder 10 gange mere binder og titandioxid end vores billigste kvaliteter.
Så når vi ser stærkt stigende råvarepriser, så bliver vi selvfølgelig stærkt påvirket, da vi har rigtig mange af de gode råvarer i de fleste af vores malinger. Hvis vi tager lidt erfaringer fra finanskrisen, vi bliver spurgt til, jamen sige, har I nogle erfaringer fra lignende konjunkturer og lignende kriser? Og sidst vi oplevede en så stor cyklus, det var under finanskrisen. Og det vi samlet set kan sige, det var, at det tog cirka halvandet år fra vi var på toppen, og så til vi nåede bunden, og så halvandet år fra bunden, og så til vi var nogenlunde tilbage på toppen igen. Hvis vi kan drage en parallel til finanskrisen og til den nuværende krise, så kan vi sige, at vi nu har haft stigende råvarepriser i lidt over halvandet år. Og hvis det følger den samme cyklus, jamen så vil det tage cirka halvandet til et år, før vi er tilbage igen med en normaliseret indtjening. Så det vil sige, fra nu af og hele det kommende år, der skulle vi gerne se nogle forbedringer i indtjeningen, men der vil altså gå mindst et år, før vi har en run rate, der er fuldt oppe og kører, hvor vi gerne vil ligge. Der er selvfølgelig forskelle i forhold til finanskrisen, men fælles er, at byggesektoren blev hårdt ramt under finanskrisen, og det samme ser vi også i øjeblikket, at der er bestemt tilbagegange. Samtidig er vi dog mere ramt på råvarepriserne på nuværende tidspunkt, end vi har været tidligere. Hvis vi ser på omsætningsudviklingen, så har vi haft i året en positiv udvikling fra valutaen, men det seneste kvartal har den dog været negativt påvirket, da både svenske kroner, norske kroner og rubler er svækket i perioden. Den organiske vækst dækker i dels over en tilbagegang på volumen på ca. 6%, og så en fremgang i priserne på en 7%, 8%, som så giver en netto organisk vækst. Vi kan se, vi har gode markedsdata fra Norden, og markedsvolumen i Norden er faldet med 9% det seneste år af det, og der har vi tabt lidt mindre end det samlede marked. Men der har altså været en stor tilbagegang i hele markedet, og det dækker både over private, men også professionelle. Så har vi en bro på indtjeningen, og det den viser er, at vores indtjening er ramt på vores gross profit, og det er igen drevet direkte af vores råvarepriser og vores energi og transportomkostninger. Vores salgs- og distributionsomkostninger er også steget, men igen her er det distributionsomkostningerne, der er hovedkilden og energi til butikkerne, der er årsagen til stigningen. Administrationsomkostninger er steget en lille smule. Igen er det energi til administrationen, og så generel inflation til forsikringer, IT og lignende. Så når vi ser vores samlede billede af indtjeningen, så er det ikke fordi omkostningerne på øvrige områder er stukket af, men det er drevet meget af de her eksterne faktorer, som har toppet, og som vi forventer også kommer ned igen. Escargot har bidraget rigtig positivt med 49 millioner i år, hvor de lavede tæt på et 0 sidste år. Aktieudviklingen, aktiekursen har ikke været positiv, men vi har fulgt nogenlunde indeksene fra vores peers. Dog et større fald for Flügger end for vores peers. Og det skyldes i høj grad også, at vi er eksponeret meget i Europa, hvor peers er eksponeret globalt, og særligt USA, Mellemøsten og Asien har haft en pæn optur, hvor Europa er presset, og det gælder også kommentarerne fra peers, at de synes også, at Europa er presset i markedet i øjeblikket. Så vi følger udviklingen fra vores konkurrenter. Vores guidance er uændret, så vi forventer at lande mellem 2,5 og 2,7 milliarder i omsætning, og en EBIT mellem 50 og 80 millioner. Det var den hurtige tur igennem. Det var meget fint, Poul Erik. Lad os kaste os over lidt spørgsmål her.
Der var lidt et spørgsmål, og du var sådan set noget inde på det også. Det er jo den her slide 3 her med det her fald i de her franchise-butikker. Du var sådan lidt inde på det også med, at der var nogle butikker, der var faldet væk af forskellige årsager. Men er det sådan en, der er en, der spørger lidt årsagen til det også, er det sådan en bevidst strategi fra jeres side, at man godt vil have færre butikker, eller er det sådan lidt et tilfælde, at det lige er faldet sammen med, at der var pensioner eller pensioneringer og lignende, der skulle der også ja, komme igennem? Og der er flere ting, der nok der driver det, men vi har ikke mistet nogen franchise-tager til konkurrenter. Vi har bevidst sagt farvel til nogen, som vi ikke mente passede ind i vores setup, og så er der en række butikker, som ikke har haft en stor omsætning, som så har valgt at lukke. Nogle har været er gået på pension, og andre har ikke kunne få økonomien til at hænge sammen. Så der har været forskellige årsager til det, men det har været små franchise-butikker, små butikker, der ikke helt kan få økonomien til at hænge sammen. Godt. Og et spørgsmål lidt i forlængelse af det, kan man sige, med salget her. Altså, der er en, der spørger sådan lidt omkring online-salg. Hvordan udvikler det sig? Hvis i vores online-salg, vi har egentlig gjort eller foretaget nogle store investeringer i forhold til vores online-platforme, og vi gik live med en ny platform i august i Danmark, og netop her i første kvartal er vi gået live med Norge, Sverige og Polen. Og så vi er egentlig klar på platformene, men vi holder nogenlunde uændret niveau på salget med måske en anelse stigende. Men det dykker samtidig over, at online salg generelt i mailing er meget, meget svært i år i forhold til, hvad det var sidste år og forrige år. Så generelt er der jo sket en stor opbremsning for online salg og salg til private. Og på den, med den baggrund er vi godt tilfredse med, at vi har kunnet spore svage fremgang stadigvæk på vores online sider. Er det også tilfældet, Poul Erik, over i forhold til, kan man sige, det professionelle segment? Fordi jeg har indtryk af, at på nogle områder inden for VVS og elektronik og lignende, har man egentlig været meget god til at tage den del til sig, kan man sige. Og alt andet lige, så tænker jeg, at jeres produkt er måske nemmere i forhold til, at man ved, hvad opgaven er. Der kommer ikke de store overraskelser kontra en VVS'er, der skal fitte nogle rør et sted, hvor der lige pludselig kan opstå et eller andet, der skal løses der. Jeg ved ikke, er der noget stikkenæs der, og har I været ude at undersøge og spørge, hvad de professionelle siger? Altså, malerbranchen er en anelse konservativ, når vi kommer til e-commerce for de professionelle. Så det er stadig vigtigt for mange malere at komme ind forbi butikken og få en kop kaffe og få en sludder. Også at snakke med kollegaer, og hvor de deler opgaver indimellem. Så der er et stykke vej til, at vi går helt over på e-commerce. Men vi begynder at gøre de forberedende øvelser til det, og i takt med, at kunderne bliver klar til det, så stiller vi også mulighederne til rådighed. Men det fylder ikke ret meget i øjeblikket. Men vi forventer, at det er den retning, det kommer til at gå fremover. Meget fint. Og så var der lidt et spørgsmål omkring, om du kan sige noget nyt omkring det her frasalg af de russiske aktiviteter, og om det overhovedet er realistisk sådan med den aktuelle situation, og også en, der spørger, om jeg mener, var det noget med, at der i efteråret blev gennemført nogle forskellige ændringer i Rusland, så man også skal have nogle godkendelser fra russisk side, for netop at måske sælge aktiver? Ja, det er rigtig kompliceret frasalg af de russiske aktiver. Så dels er der godkendelse fra de danske myndigheder, men vi skal også have godkendelse fra de russiske myndigheder. Og så er der salgsprisen, som de russiske myndigheder siger, at den skal cirka være halv pris, og så skal man formentlig give 10% i bidrag til den russiske statskasse ved siden af. Så det gør, at der er rigtig mange forhindringer i forhold til at lave et salg. Og gennemfører man endelig et salg, så er der også udfordring på, om man kan få pengene ud af Rusland. Så vi arbejder fortsat på at se, om vi kan lykkes med at finde en løsning, der er rimelig. Men vi har vurderet i regnskabet, at vi har ikke sat det held for sale. Og det vil sige, at vi mener ikke, at det er overvejende sandsynligt, at vi kan afhente inden for de næste 12 måneder. Så dermed ikke sagt, at vi ikke forsøger at finde en løsning, men vi har været lidt mere varsomme med, om vi skal tage det ud af bøgerne, og det har vi altså valgt ikke at gøre. Godt.
Og nu vi taler sådan omkring de østeuropæiske aktiviteter, så hopper jeg lige hen på den her med jeres EBIT bridge her på slide 7, hvor vi kan se, at SGAV laver det her hop her, og du nævnte det også lige i din gennemgang. Kunne du prøve at sætte lidt ord på det, Poul Erik, i forhold til, hvad der er årsagen til det hop kontra sidste år, hvor I laver sådan en delta på omkring 50 millioner? Altså sidste år, der skuffede SGAV i virkeligheden ved at lave tæt på et nulresultat. Og årsagen var de voldsomt stigende råvarepriser. Og SGAV, de handler typisk mere på spotmarkedet med nogle meget korte kontrakter, samtidig med, at de har byggemarkeder som kunder, hvor man er låst lidt, hvor man ikke kan hæve priserne mere end konkurrenterne gør, og der er typisk længere tid om at hæve priserne. Så hele sidste år, der kom de i klemme på den råvareprisstigning, som de ikke kunne få ud til kunderne. Så lykkedes det dem ved slutningen af sidste regnskabsår at få hævet priserne ganske, ganske fint, samtidig med, at priserne ligesom begynder at sætte sig lidt igen. Og derfor så har de en markant bedre indtjening i indeværende år. Så er der en del, der kommer fra kurs medvind, hvor særligt rublen den er blevet styrket undervejs i indeværende regnskabsår, som så gjorde, at de har kunne købe relativt billigere ind og fastholde priserne i russiske rubler. Godt, og der var et spørgsmål her også lidt omkring det her. Mærker I nogen effekt af Kinas genåbning her i 2023? Jeg tænker lidt, der kan vel være lidt i forhold til både egen aktiviteter, men også over i forhold til, kan man sige, afsætning og efterspørgsel på kemisiden, hvor du havde indekset med tidligere der også. I forhold til vores egne butikker derude, der har vi kan godt mærke, at der er kommet i gang i det, men så meget fylder det ikke i vores samlede omsætning. Og effekten har stadigvæk været begrænset, fordi godt nok åbnede myndighederne op, men befolkningen var meget, meget nervøs for, de troede så, at alle gik rundt og havde covid, og derfor så gik det lang tid før, at de faktisk kom på gaden. Så det har været en langsom start derude. Vi håber, at de begynder at få en mere normal hverdag, så vi kan komme rigtig i gang derude. På kemisiden, der kører man meget med, vi har tre kemicentre. Der er Kina, vi har Europa og vi har USA. Vi er nok meget drevet af priserne på det europæiske marked, hvor Kina godt kan køre delvis for sig selv på nogle dele. Så det er ikke sådan, så de presser priserne op, fordi de begynder at starte op derude. Meget fint. Jeg tror, vi er ved at være igennem de fleste spørgsmål. Jeg havde lige sådan lidt et afsluttende her, og det var lige omkring jeres guidance. Det kan være, at vi lige skal hoppe hen på den slide 9 her også. I guider de her 50 til 80 millioner, og I har sådan lige lavet knap de 50 eller 49 millioner, for at være helt præcis, ikke, på de første tre kvartaler. Så der ligger sådan implicit sådan en 0-30 millioner i det sidste her. Er der nogle ting, der sådan skal korrigeres for? I har tidligere haft segment 3, der har været ude af tallene. De er med igen nu her. Er der nogle forhold der? Nej, det passer. Hvad kan man sige? Vi er jo en forretning, der har stor cyklus med sæsonerne. Og vores tredje kvartal er jo tabsgivende, hvor der er knap så mange, der maler i tredje kvartal. Men vores fjerde kvartal består så af en februar måned, der også er sløj, om man vil. Og så har vi så marts og april, hvor vi begynder hele forårssæsonen og salg af udendørsmaling, og der begynder at komme lidt gang i aktiviteterne igen. Så man skal lige huske på, at der er stadigvæk tabsgivende måneder, og så to profitable måneder. Så vi tror stadigvæk på vores EBIT range. Det er realistisk. Det lyder godt, Poul Erik. Lad os slutte af med det som det sidste for i dag. Tusind tak til dig og Flygger for at stille op til gennemgangen her. Velbekomme. Tak, og tak til jer, der lyttede og så med og stillede spørgsmål. Vi runder af for i dag, og vil bare ønske god dag herfra.